Jamen, jeg er også utrolig glad for at komme her i dag og fortælle lidt omkring mine erfaringer med industrialiseret byggeri. Jeg hedder som sagt Anders Thomsen og kommer fra Teknologisk Institut i Tostrup og har i efterhånden 10 år beskæftiget mig med industrialiseret byggeri. Jeg er centerchef for et center, som arbejder med industrialiseret byggeri, men ikke kun med teknologier. Vi har sådan et meget helhedsorienteret syn på det, jeg snakker om industrialiseret byggeri. Og dybest set er det noget med at bygge sine produkter, sine koncepter op på tværs af projekter. Og så tænke helhedsorienteret ind, både omkring teknologien, altså platforme, interface, men også omkring forretningsmodeller for dem, som er involveret omkring det, og så selve processen, hvordan vi udvikler og hvordan vi lancerer det i Danmark og udlandet. Og vi har et meget internationalt fokus omkring industrialiseret byggeri, fordi forudsætningen for, at man kan tjene penge hjem omkring udvikling af løsninger, det er, at man tænker international afsætning. Jeg har lavet sådan en dagsorden, som vist her, hvor jeg vil starte op lidt omkring kan man sige, byggesektorens udfordringer og den login-situation, som jeg ser byggeriet står overfor. Altså det, der gør, at byggeriet trods alt ikke bevæger sig så hurtigt som andre sektorer. Og så lidt omkring ting, altså nogle udefra kommende faktorer, der gør, at byggesektoren faktisk er i bevægelse. Men hvorfor er gevinsterne så ikke samlet op, kan man sige. Og så har jeg netop gennemført et stort eksportfremstød til Kina omkring industrialiseret og bæredygtigt byggeri, hvor jeg vil fortælle lidt omkring det. Vi har haft sådan en dansk klynge af virksomheder, hvor udgangspunktet er, at i stedet for hver enkelt, f.eks. Danfoss og Grundfos, sælger deres komponenter, så til at tænke, kan man sige, eksport omkring konceptsalg og mere integrerede løsninger. Og det er det, vi arbejder på i et partnerskab med nogle af de store developere i Shanghai-området i Yangtze-distriktet. Så det vil jeg lige give sådan, slutte af med, og jeg har også nogle billeder fra Kina omkring nogle af deres løsninger, det der hedder townhouses, altså række klyngehuse, hvor man jo i virkeligheden kan se, at deres konstruktionsprincipper minder meget om det danske. Så jeg ser meget store muligheder i Kina. Vi har faktisk 4 projekter med hjem fra den tur omkring kommercielle byggerier, vi skal i gang med. Men det slutter jeg så af med. Hvis vi går ind og ser på byggesektorens udfordringer, så er det jo kendt, at byggeriet er et løntungt erhverv i forhold til andre sektorer. Hvis man ser på industrien i Danmark, så ligger der en knivskarp krav om, at hvis du har en lønandel på mere end 10%, så skal man begynde at overveje at outsource sin produktion til udlandet. Og i virkeligheden bliver den skærpet mere og mere over tid. Den globalisering, som vi jo alle sammen snakker om, den sker i en hastighed, der er helt ekstrem. Altså hvis du ser på de 10 lande, altså Asien, hvis du ser på Sydamerika, hvis du ser på Indien osv., de har jo i gennemsnit en vækstrate på 10-15%. Og de har en løn, kan man sige, omkostning, som måske i virkeligheden er under det halve, at vi har i Danmark. Hvis du tager til Tyskland, så er produktionsomkostningerne 30% billigere, end de er i Danmark. Så Danmark står over for nogle ekstremt store udfordringer om at effektivisere vores, kan man sige, hele vores samlede produktionsproces. Og når jeg snakker produktion, så tænker jeg også designprocesser, og jeg tænker også, kan man sige, produktionen på byggepladsen. En af de ting, som har været problemet i byggeriet, udover at vi har en stor kan man sige, lønandel, og det er, at det er omkostningstungt, det er, at vi har en dårlig indtjening, og det skyldes blandt andet, at vi danner, kan man sige, partner hver gang, eller hver gang et projekt bliver sat i gang, så er det med nye samarbejdspartnere, og det vil sige, at vi snakker om det, der hedder Unica-byggeri med meget nyudvikling, fordi hver gang vi starter et projekt op, så er der enormt meget nyudvikling i, så det er en form for prototyp, vi næsten laver hver gang. Der er meget tilbageløb, det vil sige, at hver gang man laver for eksempel nogle konstruktionstegninger, og det gør man så fag enkeltvis, så er der en masse tilbageløb i forhold til for eksempel nogle af de fag, der kommer ind lidt senere, som man ikke har fået tænkt ind. For eksempel nogle af de kritiske materialeleverancer. Det kan for eksempel være trapper eller på anden måde. Det kan også være installationer, vi snakkede om. Hvis det ikke bliver tænkt ind geometrimæssigt i starten omkring projekteringen, så kommer der en masse tilbageløb. Så det er også det, der kendetegner byggeriet. Man siger faktisk, at på byggepladsen er der kun 30% værdiskabende. Og grundlæggende kan man næsten sige, at 70% på en eller anden måde er spild. Så der er mange potentialer for forbedring, men det er derfor, man ser nogle af problemstillingerne med dårlig indtjening for byggeriets parter. Der er få strategiske partnerskaber. Og når jeg siger strategiske partnerskaber, så er det at kunne bygge et koncept op, f.eks. et boligkoncept. Jeg er i gang med at opføre industrialiseret passivhus i Kolding og Sønderborg. Og der har vi 4 konsorter, som består af arkitekter, ingeniører, producenter og en husbygger, som sammen går ind i et integreret udviklingssamarbejde om at levere et passivhus til en pris, der faktisk er næsten billigere end et traditionelt hus.
Og forudsætninger for at kunne gøre det, det er, at man bygger en erfaringskurve op på tværs af sine projekter og får en lønsomhed i form af at kunne speede hastigheden op i at levere varen. Men dem har vi ret få af. Vi snakker meget om partnering af byggeriet, men det er projektpartnering, som slutter hver gang et projekt afsluttes. Man er til gengæld så åbne omkring økonomi og de andre ting omkring et projekt, men det er det, man snakker meget om i byggeriet. Få strategiske partnerskaber, mange projektpartneringer. Hvis man ser på den her figur, så kan I se, at omkostningerne, både altså totalomkostninger, men også materialeomkostningerne og arbejdsomkostningerne, stiger hvert år. Og det har været sådan en trend i byggeriet. Men kan man sige, indtjeningen har ikke fulgt med. Så der er i virkeligheden et problem omkring byggeriet, om at tingene bliver dyrere og dyrere over tid, men det vi leverer, det er faktisk med en del fejl og mangler. Og det er jo blandt andet det, vi har set i vækstårene. Og når vi snakker om lavenergiboliger, så er en af forudsætningerne, 60-80% af en energibesparelse ligger i et godt design, i at kunne lave omkring de passive teknologier, lave en meget kompakt bygning med få kuldebrugere. Forudsætningen for, at man kan nå mål, det er, at der ikke er fejl og mangler. Så hvis man skal, om man så må sige, være med i slipstrømmen omkring lavenergiboliger, som man jo har 20 års erfaring med i Tyskland, så er det enormt vigtigt, at vi leverer uden fejl og mangler. Og der mener jeg, at det industrialiserede byggeri kan give svaret på det. Så hvad er det, jeg så tænker på, når jeg snakker om industrialiseret byggeri? I 60'erne, der snakker man meget om masseproduktion, og man så de her elementbyggerier fra 70'erne, som mindede meget om hinanden, og enhver kunne se, at det blev lavet på fabrik. Det, vi laver i byggeriet, det er håndværk dybest set. Problemet er måske, at den håndværksmæssige kvalitet er jo også vigende, men det er i hvert fald det, vi lægger med vores unika byggeri. Det nye er begrebet mass customization. Der kombinerer vi produktionsvilkår med det håndværksmæssige i form af at kunne standardisere processen, måden vi fremstiller tingene på, men vi har variationer i outputtet, altså produktet. Og produktet kan være et helt hus, som jeg nævnte før. Det kan også være en helt facadeløsning. Det kan også være en vindue, hvor vinduet placeret ind, monteret, kunne også være et eksempel på en systemleverance eller omkring mass customization. Så vi snakker om et produkt, som kan være et vindue, kan være et parcelhus til at være et helt højhus. Og det er det, vi så arbejder meget på i øjeblikket. Og måden at kunne lave variationer i produkter, men alligevel standardisere, det er ved at arbejde med nogle af de her IT-værktøjer omkring konfigurering og modularisering. For det er ved at bygge sit design op i en 3D-model, men gør det objektorienteret, så det at kunne kombinere objekterne intelligent i en datamodel, det er det, der giver variationen. Men måden, man frembringer det på, er meget standardiseret. Jeg havde en studietur her for et par måneder siden til Porsche-fabrikkerne i Stuttgart, og det synes jeg er meget interessant, fordi Porsche-fabrikkerne de har faktisk meget individuelle løsninger. Så hver enkelt kunde, der køber en Porsche, får sin individuelle løsning. Men måden, det er produceret på, er meget standardiseret. Og der ser vi så samlebåndet med hver deres, kan man sige, Porsche-løsning, som kører derhen af. Og hele den måde, de håndterer det lean-mæssigt i virkeligheden, er dybt interessant, og så kunne man i virkeligheden også tænke meget ind i byggeriet og på byggepladsen. Så hvis man ser fremtiden, så bliver det altså i virkeligheden, at man skal kunne customisere sine løsninger helt ned til den enkelte person. Det er det, man ser inden for tekstilområdet, at du kan designe dit eget tøj. Men forretningsmodellen er, at du skal kunne standardisere det procesmæssigt. Hvis du ser på et vindue, så består det jo af mange forskellige komponenter. Og vi har jo en stor tradition for at producere vinduer i Danmark, har stor eksport til England. Men vi leverer et produkt, men vi leverer ikke en systemleverance. For en systemleverance vil sige, at man leverer produktet og projektet, kan du sige, den specifikke løsning til det konkrete hus, men også montagen, således at man er sikker på, at vinduet passer i forhold til de tegninger, der er lavet. Her er vist nogle eksempler på, hvor mange elementer, der indgår i det at producere og installere eller montere et vindue i et byggeri. Det er vinduerne, det er fugemassen, det er fugefilten, det er lister, det er dubler, det er skruer, det er søm og det er maling. Og i virkeligheden i dag er det jo baseret på de enkelte fag, som skal koordinere det, når man så og man så måske skal montere vinduet i byggesituationen. Det vi ønsker, det er at samle alle de her fag i en systemleverance hos producenten. Og producenten kan så vælge, hvis det er muligt, at levere direkte til kunden, hvis det er private projekter, eller til sin kunde, som kan være en fagentreprenør, en hovedentreprenør eller en storentreprenør. Og det er det, der er illustreret heroppe.
Men tænkningen her er at prøve at have færre fag, få dem samlet i nogle større ansvarsområder. Det er det, der, som jeg betragter som industrialiseret byggeri. Og det er i virkeligheden det, som også er illustreret her, altså en systemleverance. Det er en systemleverance, som indbefatter det, vi kalder projektet, altså projekteringen. Det er producere det på fabrik, det der er behov for at producere, og så montere det på byggepladsen. Det jeg egentlig også arbejder på, det, nu har der været meget op med Lindøværftet, men det der hedder modulhospitaler, hvor man i virkeligheden også kan lægge en driftsaftale, en facility management aftale ind omkring for eksempel en operationsstue, der går ind som en containerløsning i det eksisterende sygehus, eller at man bygger det op på den vis, men så ligger der også en drift bagefter, således at man garanterer funktionalitet over tid, så hvis noget bliver gammelt, så bliver det erstattet noget nyt. Altså en driftsaftale. Så en systemleverance kan i virkeligheden understøtte hele processen herunder drift, og måske oven i købet også håndtere hele affaldsdelen. Det er det, der ligger meget i begrebet omkring bæredygtighed og cradle to cradle. Det er den forretningsmodel, som jeg ønsker, vi skal have meget flere eksempler på i Danmark. Og det er det, jeg tror, som skal være den danske erhvervsstruktur i fremtiden. Og det er vores helhedsforståelse, vores integrationskompetencer, som er det, der er unikt stærkt for Danmark. Og så det, at vi har stået stærkt på nogle af de ting, der er trend i øjeblikket omkring miljø, omkring energi, omkring affaldshåndtering, omkring vandhåndtering osv. i begrebet bæredygtighed. Hvis vi kigger på nærmere på Mars Customer Success, nu kører jeg sådan, jeg er rimelig meget at køre igennem, så må I endelig stille spørgsmål, hvis der er noget, vi har uddybet. Men Mars Customer Success, som jeg nævnte før, det er at forsøge at tilpasse løsningen, så du ikke bare har ét produkt, men du har faktisk en række variationer omkring dit produkt. Og det ultimative, det er det, jeg kalder individual customization, det vil sige, at du faktisk customiserer ned til den enkelte slutbruger, og der er Aston Martin vist som et eksempel. Men det er faktisk forretningsmodellen for mange sektorer i dag, det er, at man skal kunne operere her. I dag, der opererer vi måske her, og det gør vi meget på det håndværksmæssige vilkår. Hvis vi kan bevæge os lidt den her vej, jamen, så er der, kan man sige, store forretningsmuligheder, særligt hvis man også tænker international afsætning. Her har vist nogle eksempler på industrialiseret byggeri. Du har Herlev Sygehus her til venstre, der er jo lavet af betonelementer, og så er de så bygget op på den måde. Og så har vi vores flotte DR-bygning i København med koncertsalen, og den er jo lavet i håndværksmæssigt, men det er jo en individuel løsning, men ikke på de industrielle præmisser. Tænk, hvis vi kunne lave det her, hvis vi fik det som resultat, men det var lavet industrialiseret. Altså industrialiseret forstået på den måde, at vi har nogle systemleverandører, der leverer ind større leverancer til sådan et projekt, i stedet for at man deler det op i et rådgiverprojekt, og derefter et udførelsesprojekt, som så kan være delt op i de enkelte fag, man har. For det er jo den måde, vi bygger i dag. Så hvis man skulle bygge det her i en industriel tænkning, så ville det være at sige, at systemleverandøren, der vil altid være et rådgiverprojekt. For man skal designe selve løsningen. Men så forsøger man at få systemleverandøren ind tidligt i projektet, og så kører man et integreret design til og med hovedprojekt. Og så kan man lægge nogle af tingene i udbud, som ikke er systemleverancer, som kan være traditionelle fag. Men mere som man til, fordi i AB92 står der, at ting skal være bygbart. Og forudsætningen for det, det er, at dem, som gør det i praksis, de kommer ind så tidligt som muligt, så man får låst nogle af de kritiske ting. Og det er faktisk det, jeg er i gang med Domera i øjeblikket, Frederikssund. Vi har et energirenoveringsprojekt fra 70'erne, hvor du har de der bære betonelementer, I ved, som man jo kender i den segmentgruppe. Og det, man ønsker, det er at komme ned til energiklasse 1. Og det vi gør, vi fjerner facaden og tænker det ind som en systemleverance. Og så har vi også fokus på ventilation med høj genvinding, altså en hel installationspakke. Og det tænker vi ind som systemleverancer på energirenoveringssiden. Og prøver at lave en forretningsmodel, det gør, at det ikke kommer til at koste rigtig meget. Men til gengæld er der store afsætningsmuligheder, hvis man angriber den segmentgruppe fra 70'erne. Her er vist nogle eksempler på systemleverancer, som jo er kendt, altså elevatortårne, penthouse-lejligheder, altan.dk. Det var tidligere en entreprenørvirksomhed, som så faktisk er i dag en producent af altaner. De har valgt at fokusere deres forretning omkring det at være systemleverandør og kan levere altaner til forskellige projekter. Og har faktisk en udmærket indtjening på det. Så en af de udfordringer for håndværkere i Danmark, det er, at de vil alt muligt. Og derved så bliver indtjeningen rigtig dårlig. Hvis du fokuserer omkring dine kernekompetencer og så optimerer den vej rundt, så er der faktisk mulighed for at skabe en god økonomi. Og det er altan.dk et vældig godt eksempel på.
Det kan også være byggeledelse, projektledelse. Der er en svensk virksomhed, som har været tidligere været en entreprenørvirksomhed, som havde en dårlig indtjening, men så valgte de via nogle strategiske leveranceteams at kunne levere, kan man sige, optimere deres leverancer til forskellige byggeprojekter, ved at de brugte forskellige teams til forskellige typer projekter, og koncentrerede deres indsats ind omkring det at være projektleder, i stedet for at lave egen produktion. Så det at outsource noget af det til underentreprenører i leveranceteams, det har gjort, at deres indtjening er forhøjet gevaldigt. Så det er altså noget af det, som vi også lægger i industrialiseret byggeri. Installationsskakte, som I hører senere fra NCC, er jo et eksempel på, at man nu kan installere en skak på 6 minutter, hvor det normalt tager en uge, fordi der er så mange fag, og når det så kommer til stykket, så er der ikke rigtig plads til at lave den skakt, fordi det har man ikke tænkt ind i projektering osv. Så det at kunne lægge det ind som en samlet systemleverance, der er en sådan skakløsning jo super interessant. Og hvis man så også kan lave det som en konfigurerbar løsning, hvor man kan se tingene på nettet, og man kan konfigurere den til et specifikke projekt, så man tænker interface, inden man kommer ud på byggepladsen, så er det jo bare altid. Så det er den vej frem. Vi skal tage nogle af de komplicerede installationer på, få dem pakket sammen. Ikke nødvendigvis enkelt virksomhed, men flere virksomheder sammen. Og så er der en, der er ansvarlig omkring de funktioner og egenskaber, som er løsningen. Og det er det, der skal tænkes ind i starten omkring projekteringen. Så når vi nu siger systemleverancer, så mener vi, at det vil kunne løse nogle af byggeriets udfordringer omkring økonomi, omkring fejl og mangler til sidst, fordi de fag, der ligger naturligt i forhold til hinanden, de bliver slået sammen i det, der hedder en storentreprise. Altså storentreprise er kendetegnet ved, det er, hvor de fag, der komplementerer hinanden, de bliver lagt ind i en storentreprise. Og der er der jo en stigende tendens til, at mange byggerier går efter storentreprismodellen. Og det er i virkeligheden systemleverancetænkningen, hvis du så også indtænker projektering omkring det, og ikke kun udførelse. Der er færre parter, der skal koordineres med, og systemleverandøren påtager sig et større ansvar. Både design, produktionsforberedelse, på fabrik, montage, og så måske driftsservice, som jeg nævnte før. Højere kvalitet, hurtigere leverance, og så det, at man skal kunne, ved at man er systemleverandør, så går du efter at trimme den på tværs af projekter. Så det at kunne måle på sin proces. Danmark kender ikke sin proces. NCC kender ikke sin proces. Du kan tage til Tyskland, så kender de deres proces. De måler på den hele tiden. De optimerer den. De laver tingene på byggeplads, men de måler. De ved, hvor de skal forbedre det. Og det er jo det, som kunne være en rigtig god ting, hvis man udvikler et produkt sammen med en række virksomheder, at man så måler på, hvordan leverer vi vores produkt eller vores løsning. Forudsætningen, når vi snakker om systemleverance, som omfatter mere end én virksomhed. Da jeg nævnte Vintus-eksemplet, så kunne man godt forestille sig, at Velfag for eksempel kunne håndtere det som en systemleverance in-house. Men andre vil sige, jamen altså, det vil vi indgå i et samarbejde med andre. Der kan være forskellige grunde til det. Det kan være, at man ønsker at integrere Vintus-løsningen ind i en samlet facadeløsning, for eksempel for H.S. Hansen, for at sætte det som eksempel. Og det kræver, at man går ind i nogle strategiske partnerskaber. Og forudsætningen for, at det lykkes, det er, at man udover teknikken, også tænker økonomi og forretningsmodel. For hvad er det for en fælles lagkage, vi ønsker at bygge op sammen? Og det glemmer man lynhurtigt. Så når I går rundt og hører omkring de eksempler, der er i markedet, og spørger særligt ingeniører og konstruktører, hvad er jeres forretningsmodel for at udvikle den her produkt? Så siger de, jamen det var en utrolig spændende proces. Vi fik lige tid til at snakke om det, men det må vi jo tage næste gang. Nu har vi udviklet første løsning. Og så lige pludselig så totalentreprenøren, der har hele forretningsmodellen, og rådgiverne har tabt på det. Så det at tænke forretningsmodel for alle parter tidligt, og få det diskuteret, og lade være med at gå for hurtigt ned de kontraktmæssige, og det, der adskiller os. Fordi hvis man ikke gør det, så ender det med, at man bliver blandt de 80%, hvor det mislykkes. Fordi man, i Danmark er vi jo så glade for teknikken, man går ned i detaljen og glædes ved det, men glemmer, hvad der gør, at vi skal overleve sammen på længere sigt. Så derfor er det den begreb, der hedder helhedsorientering. Både teknik, forretningsmodel, og hvordan vi i øvrigt vil samarbejde på den internationale bane. Det er systemleverancer. Det er industrialiseret byggeri. Altså individuelle løsninger, standardiseret enten virksomheden selv eller blandt flere. Og så tænk markeder og målgrupper. Det, der er problemet med byggeriet, det er, som jeg nævnte før, vi har i hvert fald haft problemer med pris. Nu er prisen faldet på grund af den økonomiske krise. Vi har lidt stadigvæk problemer med kvalitet og med fejl og mangler. Og lever vi så op til de krav og ønsker, som kunden ønsker? Hvem er kunden i øvrigt? Får vi tænkt slutbrugere ønsker ind i vores projekter? Det er det ene, der er problemet. Det andet, det er vores roller og strukturer. Og det vil sige, at hvis en part begynder at lave nogle ændringer,
så kan det godt være, at vedkommende ikke selv får noget af det, men det gør måske i virkeligheden den anden part i et projekt. Så hvem er det, der skal tage initiativ til at lave de her ændringer? Det er noget af det, som i hvert fald har kendetegnet byggeriet indtil nu. Og det andet, som jeg vil sige, det er, at producenter, det som er den anden del af login, det er, at vi har nogle grossister, som er meget stærke i Danmark. Og den login, der ligger i, at producenterne faktisk skal levere til grossisten, de kan ikke levere direkte til kunden. Jo, det kan de godt. Men skal de faktisk betale grossisten for at gøre det? Så hvis de leverer direkte til en totalentreprenør, som NCC for eksempel, udenom en grossist, så skal de betale grossisten hver gang, de gør det. Så det er jo sådan en helt mafia-vilkår, men sådan er det er vilkårene i Danmark. Vi har sådan nogle meget stærke grossister, og det er nogle af de udfordringer, der ligger, når man er systemleverandør. At man ikke kan få fat i slutbrugeren. Så er der få eksempler på strategiske partnerskaber, som jeg nævnte før, mellem rådgiver og producenter. For det er jo det koblingspunkt, der er interessant. Ingeniører, arkitekter og producenter. Danmark er utrolig kendt på vores design. Men tænk, hvis vi kunne få det bygget ind i vores produkter og vores løsninger. Det er det, der er det interessante. Og så er vores byggeri baseret på det, jeg kalder vandfaldsmodellen. Du har først projektet i program, forprojekt, hovedprojekt og myndighedsprojekt har du også. Så det er det, der hedder rådgiverprojektet. Og så sætter du det typisk i udbud, som kan være en hovedentreprise, en stor entreprise. Det kan også være en teknikentreprise. Der er forskellige entrepriseformer, men det er udførelsesprojekter. Og det vil sige, at du skal lave kravspækken. Det er det, du gør i dit hovedprojekt. Og så sætter du det i udbud, hvor du så er dem, der skal levere varen bagefter. Det gør du fase, sådan serielt. Inden for andre områder, der arbejder man parallelt og i iterationer. Det vil sige, at du faktisk laver det færdige produkt allerede efter måske 14 dage via en prototype, og låser sammen med slutbrugeren eller kunden, hvad det er, kunden ønsker. Og så har du alle parter med til at, om man så måske, byde ind i starten. Og det er det, jeg også sagde lidt før omkring, at vi kan godt bruge den eksisterende vandfaldsmodel. Vi skal bare sørge for at have producenterne eller dem, skal levere løsninger lidt tidligere ind, end det er nu. Og det er det, vi gør med Dumea for eksempel. Vi har en rådgivergruppe med Espesen rådgivende ingeniør, og så en lokal arkitekt i Frederikssund. Og de leverer til og med et forprojekt, og så bliver det sat i udbud. Og så finder vi de systemleverandører, facadeløsningen, som så sammen med rådgiverteamet udvikler løsningen. Og så selvfølgelig, så skal man være opmærksom på AB92 og AB89, hvem har rådgiveransvaret. Men altså, selve systemet er systemejeren, der har ansvaret for det. Men det er klart, totalrådgiveren har ansvaret for hele projektet. Slutlig vil jeg sige, måden vi ændrer byggeriet, det er ikke ved at snakke. Det er ved at gøre det i praksis. Derfor har jeg også en meget, vi skal vise det i praksis. For det er gennem praktiske rollemodeller, at vi får skabt de her forandringer. Så det er det, jeg arbejder meget ihærdigt på. Vi får flere eksempler i Danmark og udlandet, og jeg har så et stort industrinetværk, hvor vi er omkring 140 virksomheder, og jeg har haft de sidste 5 år, hvor vi jo arbejder på, at der kommer flere systemleverancer ind, og prøver også at inspirere til nogle gode eksempler i markedet. Og nogle af de eksempler, som jeg vil nævne, som arbejder med systemleverancer i den kæde, jeg nævner her, det er at arbejde med IT-værktøj, så du kan vise din løsning fra start til slut. Det er at arbejde med trimning af din proces, som jeg nævnte før. Det er at arbejde med simple leverancekæder i form af systemleverancer, og det er at kunne forbedre på tværs af projekter. Der er Energibo, som blev vist ved COP15 sidste år i forbindelse med klimakonferencen. Et eksempel på sådan en tagløsning, Sunshine House, som jeg selv har startet omkring industrialiseret passivhus, vil jeg også våge at påstå er et godt eksempel. Og så er der Bauhav i Aalborg med Bolig Plus løsning, som er sådan en etageboligløsning, løsning, som er ved at blive opført. Et andet eksempel på systemleverancer, som jeg tror bliver succesfulde. Energibo, det er vist her. Altså det, som det er så et samarbejde med Velux, MT Højgaard, Synergier og Rubov Arkitekter, som har udviklet den her løsning. Og det var faktisk udgangspartiet fra COP15 i Bellacenteret. Så når man gik ud, så gik man faktisk ind i den der bygning. Og det er sådan et eksempel på en samlet løsning, man kan lægge ovenpå en eksisterende bygning og reducere energibehovet. Så de tænker meget solen som energikilde omkring PV, altså solceller og solvarmeløsninger integreret i taget, og integreret med en varmepumpe, men samtidig kan det så også være et penthouse. Du har en lejlighedsdel, og så har du også en energikilde til hele en eksisterende ejendom, eller i forbindelse med en ny bolig, du etablerer. Det andet projekt her, som vi jo forsøger at lancere i Kina, det er jo et solaprisma-løsning, som er også Velux, sammen med Danfoss. Synergier har også været involveret her. Det er altså en tagløsning, hvor du har Velux-vinduet her, så har du en solcelle, solvarme, og så har du en varme pumpe nedenunder, som en systemleverance, som leveret, samlet, integreret, konkret til den enkelte bygning, og som så kan konfigureres
til de forskellige løsninger. Det har været et projekt, som har prøvet af på Sjælland, i Roskilde faktisk. Nej, i Albertslund, undskyld. I forbindelse med en eksisterende ejendom, hvor man lægger denne her solarprismeløsning ovenpå en eksisterende bygning, og derved får reduceret, kan man sige, energibehovet, og så har de så lavet en ny facade, som Rockwool har udviklet som en systemleverance, så altså vi faktisk næsten kan komme ned til nul energiløsning på en eksisterende platform. Og det er nogle af de her ting, som er eksempler på systemer. I det Kina-fremstød, jeg havde, der har jeg Rockwool med. De er jo sat sig markant nu i Kina og ved at bygge flere fabrikker op. Og det at kunne levere i Kina, der bygger man ligesom i Danmark også med beton, som i sådan en råhus. Men de arbejder slet ikke med isolering dernede. De kalkulerer heller ikke. Men hvis man kan levere sådan en systemleverance som en facadeløsning, og så har sådan solarprisme som en tagløsning, som måske kan være en del af en grøn tagløsning, sammen med Scandic for eksempel, ikke? Som også deltog i turen, jamen så vil man faktisk kunne komme betragtet ned. Og det er noget af det, vi faktisk konkret arbejder i nogle konkrete byggeprojekter, som jeg lige vil slutte af med om 20 minutter. Godt. Så hvad er det, der gør, at jeg tror, at der faktisk skal være ske bevægelse? Det er globaliseringen. Når jeg siger globalisering, så mener jeg, hvis du ser på de almene boligselskaber, f.eks. særligt i Jylland, der kigger de jo meget på Tyskland. Tyskland har faktisk nogle rigtig spændende løsninger, som de faktisk det godt kan betale sig, selvom det ligger i Sydtyskland, så kan det godt betale sig at transportere dem helt herop, enten som flade elementer eller som boksløsninger. Og når boksløsningen, der har du det hele, ligesom HP-gruppen i Nordjylland. Problemet er bare, at man skal sørge for, at de ikke er så brede, så man skal have en bil for og bag, så bliver det meget dyrt. Men hvis du kan få den til at blive, så det minder bare om en almindelig transport, ligesom Elsbyhus i Sverige. Der kan man heller ikke, det er en af de største husbyggere i Sverige, der vil man ikke kunne se, at det er faktisk et hus, der bliver transporteret. Men det kan faktisk godt betale sig at transportere helt fra Tyskland til Danmark, fordi de har fået lavet en god forretningsmodel omkring det. Så der er ved at blive mere åbenhed omkring markedet. Det ser vi også på udenlandske håndværkere, der kommer til Danmark. Det er et pres for bevægelse i byggeriet. Det andet er det digitale byggeri. Det tager godt nok lang tid. Men der er nogle trends. Flere og flere arkitekter og ingeniører arbejder med 3D-modeller og stiller krav om, at de udførende også kan samspille med det, og producenterne kan levere deres produkter som digitale objekter ind i de her modeller. Revit-model, Archicad-model osv. Og så lige det at gøre tingene godt. At tænke, hvordan kan vi optimere vores arbejdsprocesser, så vi undgår de her spildfaktorer. Det kan både være i designdelen, det kan være på byggepladsen eller i produktionen. Produktion gør man det. Men prøv at tænke på kontorarbejdspladser, hvor meget der er at hente det i virkeligheden. Ikke fordi alt skal være totalt strømlinet. Hvis man bare kan gøre det lidt mere intelligent nogle gange, og prøve at genbruge nogle af de ting, man har lavet tidligere, så kan man komme rigtig meget langt derhenad. Så det er også noget, der lige den breder sig overalt i Danmark og i udlandet, så det er også noget, der kan sætte bevægelse i byggeriet. Og så selvfølgelig det, vi snakker om, IT-værktøjer og robotter. Robotproduktion ser man jo i stigende omfang i Danmark, men især også i udlandet inden for byggeri. Og så de eksempler, der har været i byggeriets innovation, som har været et Realdania-initiativ, hvor man faktisk har kommet med nogle gode eksempler på systemleverancer som rollemodeller. Der har også været inden for renovering noget, der hedder Renovering 2010, og så arbejder jeg jo som sagt omkring industrinetværket på, at vi får nogle flere eksempler på markedet omkring det her. Hvorfor er gevinsterne så ikke samlet op? Et af problemerne, når vi snakker om systemleverancer, det er, at de skal kunne fungere som begrebet plug and play. Det vil sige, når du kommer med dit system, så skal det gerne direkte kunne passes ind. Så når NCC kommer med deres skakløsning, så skal det gerne kunne installeres på de der 6 minutter, så det ikke tager 2 dage for eksempel, fordi så har man mistet noget af gevinsten. Så det at kunne definere forskellige delsystemer og deres interface, altså nogle standarder og interface op, det er noget af det, som jeg synes kunne være spændende at kunne sætte i spil i forhold til en diskussion med jer. Hvad er gode løsninger, når vi snakker om lette konstruktioner, og når vi snakker om tunge konstruktioner? Og så få formidlet de gode løsninger ud i markedet, så man bygger på de gode løsninger, i stedet for at hver enkelt person opfinder sin egen tallerken. Eller at tegnestuen finder, hvad er det nogle gode løsninger for denne her type af projekter? Det har vi behov for at arbejde meget mere med. Det andet er omkring vores byggeproces, som jeg nævnte før, og vores udbudsformer, som er lidt i konflikt med det, jeg snakker om med systemleverancer, jævnfør det, jeg tidligere fortalt. Og så det, at man skal finde en forretningsmodel for systemleverandører, hvor det kan betale sig at bruge tid på at udvikle en løsning. Ved at tænke marked, ikke kun i Danmark, men også i udlandet. Lad mig komme med et eksempel. I Danmark laver vi ca. 7.000-8.000 boliger i dag. Prøv at gætte, hvor mange boliger man laver i Kina om året. Bare kom med et skud.
Lidt højere. 9 millioner huse laver man om året i Kina. Hvis vi bare kan få en brøkdel af det, så er der store muligheder. Hvis du spørger kommunerne, municipalities i Kina, hvilket land skal man kigge på, hvis man skal tænke på ekobyer eller ekobygninger, altså bæredygtige byer, så siger 60% Danmark. Så Danmark har alle tiders mulighed for at kunne tænke afsætning omkring vores løsning. Hvis vi tør at tænke videre end bare at levere. Når vi ser på vores eksport til Tyskland, så er den til og med Hamburg. Er det ikke mærkeligt at tænke sig? Hvor er væksten i Tyskland? Det er i Sydtyskland. Men vi leverer kun til og med Hamburg. Vi er meget traditionsbundne i Danmark. Så ved at vi får nogen, som tør at tage nogle risici, men bæredygtige risici, så det hænger sammen og bygger op stille og roligt over tid. Det er det, vi har behov for. Og der er I nogle gode eksponenter på, når I kommer ud og vil det her, og tør at tage nogle initiativer og tænke internationalt afsind. Det er det, jeg tror, der er behov for i Danmark. Og derved lægger jeg i virkeligheden også op til at kunne lave et branchesamarbejde, fordi der er behov for nogle ting omkring interface, jeg nævnte før. Men for eksempel et samarbejde med industrinetværk, og så via College Horsen i form af et videnscenter for industrialiseret byggeri, omkring jer som inputgiver i konkrete projekter på gode løsninger, man kan sætte i spil, og så kunne formidle det ud i markedet som gode løsninger, man kan tage afsæt i via internettet. Jeg har bygget forskellige digitale platforme op omkring noget, der hedder bygviden.dk, hvor det er byggefaglige informationer, man kan få adgang til, som kunne være en formidlingskanal. Men jeg synes, det kunne være en fin anledning til at sige, kunne vi lave et samarbejde? Kunne Kina måske ovenikøbet være et samarbejdsplatform? Og det er noget af det, jeg vil slutte af med og fortælle lidt omkring mit Kina-eksempel. Jeg har brugt meget tid på at tænke eksport, når vi snakker systemleverancer. Sidste år der havde jeg en eksportfremstød til England over for de almene bygherrer. Der var omkring 30 bygherrer. Og der tog vi en dansk delegation og lavede en konference i London omkring, hvad er det, vi kan inden for passive hus, men også aktive huse. Når vi siger passive hus, så lægger den der 12-15 kWh per kvadratmeter. Det er varmeforbruget, der er behov for. Ikke? Og den akkumulerede energi forbrug, også med husholdnings eller så videre. Det er 120 kWh per kvadratmeter. Det er passivhusstandarden. I 2020 siger EU, at vi skal have nulenergihuse. I Norge, som jeg laver eksportfremstød næste år, der er det allerede i 2015. Og i 2020 i Norge, der er det også på eksisterende bygninger. Det, som Velux eller VKR Holding har sat sig på, ud over at tænke nul energi eller lav energi, det er at tænke godt ind i klima. Det er at tænke CO2-udslip. Reducere det i begrebet aktiv huskoncept. Så reducere energiforbruget, tænke i bæredygtige materialer, så der ikke kommer CO2-udslip, og så et godt ind i klima. Og kunne bygge sådan nogle koncepter op og tænke eksport. Det var det, vi gjorde sidste år, og det er det, vi vil gøre til Norge næste år. De kigger, at Norge er super interessant, fordi de har ikke nogen ingeniører og konstruktører, der kan det her. Så Danmark har rigtig gode muligheder for at komme ind og få et indgreb i det her marked omkring passive hus. Så vi tager nogle af de eksempler på dem, som kan levere det som samlede løsninger, og indgår så i et eksportfremstød næste år omkring det her, og prøver at bygge partnerskaber op med developer og kommuner omkring det her. Og det er det, vi også gør i Kina. Og det, der, nu er det så på engelsk her, det håber jeg er okay. Visionen det her er altså at tænke i platformen. Så når jeg snakker om platforme og systemleverancer, definerer den tekniske platform, eksempelvis om et række klyngehus. Den her platform, hvad er en god løsning omkring at bygge den her lette konstruktion op, eller en tung med beton, råhus, og så for eksempel med et forskellige facadeløsninger, som så skal kunne bygges ind som plug and play, altså så det skal være hurtigt at kunne klistre dem på. Hvad er det for nogle interfaces, der er tænkt ind her som gode løsninger? Og hvordan vil vi, om man så må sige, producere det? Vil vi gøre det 100% på byggepladsen, eller 80% under tag? Da jeg nævnte Sunshine House, så er det 80%, der bliver lavet på fabrik. Så bliver det sendt som bokse til byggepladsen, så er det 20% montage. Det får de 9.000 kr. Per kvadratmeter, inklusiv fundament, i virkeligheden det hele, til et passivt hus. Det får det samlede konsortium 9.000 kr. Per kvadratmeter. I Kina der har man industrialiseret produktion på byggepladsen. Man arbejder 7 dage om ugen, fra 24 timer i døgnet i højtskift. Så det industrielle koncept er at lave guidelines til, hvordan du bygger det op på byggepladsen. Det lægger jeg også i platformen.
I Kina der kan man typisk producere ting på fabrik til 3.000 kroner per kvadratmeter. Det koster 500 kroner per kvadratmeter at transportere med Mærsk. Vi har lavet en stor ansøgning til fornyelsesfonden. Jeg regner med, at vi får igennem. Der har vi også samarbejdet med Mærsk. Så det at kunne tænke både containertrafik fra Danmark til Kina, men også omvendt, det koster 500 kroner per kvadratmeter. Tænk jer, et hus, der kan leveres til 3.500 kroner, som et passivt hus, baseret på de danske krav om platform og interface, det kan konkurrere med et hvilket som helst projekt i Danmark. Så det at tænke platform, teknisk, men også forretningsmæssigt, det er noget af det, vi ønsker at sætte i spil igennem strategiske partnerskaber med den danske klynge og med den kinesiske køkken. Vi snakker om ekobyer, vi snakker om ekobygninger. Eko, bæredygtighed, det er energi, det er miljø, det er vandforbrug, det er vores forsyning, altså district heating, det er noget af det, som Grundfos arbejder meget med fjernvarme. Så det er, når vi ser et helt byområde, måske på 1 million kvadratmeter, det er jo den slags projekter, vi snakker om i Kina. Både som består af high-rise, altså højhuse op fra 12 etager op til 20 etager. Det, der hedder townhouse, række klyngehus, som er bundet sammen med 4 etager. Det at kunne lave en infrastruktur, forsyningsmæssigt, men også transportmæssigt og vandforsyningsmæssigt, det er det, jeg lægger i et eco-city-projekt. Og der har Danmark alle kompetencer. Vi har COVID i Kina. De har omkring 250 personer. De har 50 faste. De laver strategier. Vi har Henning Larsens tegningsuge. Vi har Smidt Hammer Lassen. De laver de her indledende projekter, men så stopper det. Så har vi en række spændende virksomheder i Danmark, så hvis vi slår os sammen, så står vi rigtig stærkt. Tyskland har jo også set mulighederne i Kina, og de er virkelig ved at sætte hele den tyske lokomotiv i gang. De forsøger at gøre lidt tilsvarende. Så det er nu, Danmark skal handle, hvis vi skal skabe succes på det. Og det er det, vi så prøver ihærdigt at gøre. Det, hvis man ser på byggeriet, så dækker det faktisk 40% af energiforbruget, hvis du ser på et land. Og 2/3 det er til heat and cooling, altså varme og køling. Du ser i Shanghai-området, så ligger de i typisk meget varme sommer, og vinter, der ligger det lige omkring 2-3 grader. Så de har behov for en kompakt bygning, hvor det er om sommeren, hvor varmen ikke kommer ind, hvor de kan holde på den kulde, der er, uden at bruge for mange aktive teknologier, som deres aircondition-anlæg, som de påklister udenpå. Og det er noget af det, vi arbejder på. De passive teknologier og de aktive teknologier. Passive, det er at gøre bygningen kompakt. Aktiv, det er add-on i form af solceller, solvarme, ventilationsanlæg, varmepumper. Det er tillægsydelser for at komme ned i energiforbrug. Det, I skal være gode til, det er at kunne lave bygninger, der er kompakt uden kuldebroer. Og så at det så også skal fungere i praksis bagefter. Det vil sige, at man ender op med en god bygning. CO2-udslippet. Der er Kina nummer 2 i verden på CO2-udslip. Så hvis du samtidig med, at du går ned i energiforbruget, også skal tænke på carbon footprint, altså CO2-reduktioner, så kan man hjælpe rigtig meget på vej. Det, der er vores forretningsmodel, det er at vi ønsker at bygge det her samarbejde op med nogle af de store kinesiske developere. Jeg har brugt en del tid i Kina på at bygge samarbejde op med nummer 4 developere i Kina, som hedder Gamedale, med et firma, der hedder Sigma, med Landsea, og så med en kommune, der hedder Wuxi, som ligger 80 km fra Shanghai. Et partnerskab op med dem om, at de skal være efterspørgselsdriver af at ville efterspørge danske showcases. Wuxi har lavet samarbejde med bycirklen, som er Frederikssund Kommune, Egedal Kommune og Ballerup Kommune. Og der har man altså lavet den politiske ramme, hvorunder vi som industri så kan gå ind og levere varen efterfølgende. For det er sådan, det foregår i Kina. Hvis du får direktiverne op fra, så handler man. Så hvis du har en politisk ramme, du kan agere indenfor, så er der rigtig store muligheder for, at man kan lave forretning inden for det. Og det er det, vi ønsker at etablere via developer-drevede projekter, og gerne hvor kommunen er involveret. Og så udvikle et forretningsnetværk, og så formidle det gennem en eksportkonfigurator. Og en eksportkonfigurator, det er at formidle løsningerne i 3D-modeller. Og det vil jeg ikke komme for meget, men det er faktisk også noget, vi arbejder sammen med Lego-gruppen om, at få bygget sådan en eksportkonfigurator op. Dem, som deltog her fra i oktober måned, det er dem, som er illustreret her. Det var NCC, Factotech, som leverer den her konfigurator. Så du faktisk kan se de 3D-modeller. Du kan gå en virtuel tur, du kan klikke på de enkelte objekter. Du kan få beslutningsværktøjet til vælge det rigtige koncept i den konkrete byggesituation, baseret på økonomi, baseret på dine krav omkring energi osv. Vi havde Electronic Housekeeper, som er sådan en smart house, altså sådan en device, hvor du har mulighed for at kunne måle varme, el og så videre. Scandex, som er tagløsninger, som ligger her i Jylland, de er interesserede i at komme ind i det kinesiske marked og kan levere grønne tage. Det er de super interesserede i Kina.
Og hvis man kan levere det som en samlet systemleverance, kunne det være meget interessant. Så har vi haft COVI med, som både er en stor rådgiver i Danmark, men også har stor succes i Kina. Og så har jeg så lavet et samarbejde med Danish Chinese Business Forum, som har eksisteret i 10 år, omkring at bygge sådan et netværk op, som hedder, vi kalder FISH, Future Industrialized Sustainable Buildings, mellem Danmark og Kina omkring det her byggeri, industrialiseret byggeri. Vi har Rockwool med, Synergia, som jeg nævnte før med de her eksempler. Og så har vi, det her det er en udlandsdansker, han har ikke boet i Danmark i mange år, men han har udviklet løsninger. Han leverer passive huse med husproduktion i Letland, og har nu leveret sådan og bygget en virksomhed op med kontor i Danmark, som hedder EasyBIPV, som er en tagløsning, som består af solceller, men som er prisbillig, fordi den er lavet i et lavt lønsland. Og så har vi Grundfos med, Stig Larsen, direktøren dernede, som jo kan levere forsyning på district heating, altså fjernvarmeløsninger osv. Og det vi ønsker, det er, at sammen kan vi faktisk levere varen omkring ekobyer og ekobygninger. Vi kan gå hele vejen rundt om bordet. Jeg har faktisk 30 danske virksomheder, som er interesseret i at gå ind i den her type samarbejde. Men det var dem, som konkret gik i samspil i forhold til Kina. Og her er det så vist, at der kommer vi med første generations løsninger og forsøger at få dem integreret. Men målet er, når vi snakker om udenlandske markeder, det er ikke at tage danske løsninger og sige, her har I de danske løsninger, så har I sgu bare købt dem. Det kan godt være, at de er dyre, men hold kæft, de er gode, de løsninger. Er det ikke flot design? Så siger de, åh, men det er ikke lige det, vi ønsker, det er jo ikke lige vores tradition. Så det at kunne bygge et netværk op i Kina, hvis opgave er at udvikle anden generation og tredje generations løsninger, som er tilpasset det kinesiske marked, som systemleverancer. Og så tænke tilbageloop til Danmark, det begreb, der hedder reverse innovation. Tænke massemarked om din udvikling af løsninger. Tænke tilbage som en systemleverance til vores energirenovering i Danmark. For det, der gør, at vi ikke kommer i gang med energirenovering, det er, at priserne er for høje. Så hvis Rockwool udvikler en facadeløsning til et kinesiske marked, så kunne tænke det som en systemleverance til Danmark, som kan transporteres til Danmark til en meget økonomisk attraktiv pris. Så kan det godt være, at der er behov for nogle ekstra funktioner, men så bygger man det ovenpå. Så den der reverse innovation, bygge til et massemarked, i stedet for at tage et high-end marked som Danmark, og så prøve at tro, at det kan komme ind i sådan et marked som Kina, det duer ikke. Men den anden vej rundt, så kan man prøve løsninger af i meget større skala, og så kan tænke tilbage i og lancere det i Europa. Og det er det, vi vil bruge eksportkonfigurationen som vores salg- og markedsføringsplatform omkring de her løsninger. Og så tænke i markeder og samarbejder. Sådan en konfigurator, det var det, jeg nævnte før, at den kan vise ting i 3D, at man kan gå en virtuel tur, man kan klikke på de enkelte objekter, som er illustreret her. Man kan tage fat i Velux-vindue, man kan tage fat i Sol- og Prisma-løsning, eller man kan tage fat i en helt byområde og få den planlagt. Ligesom SimCity. Når du skal bygge din by op på internettet, det har I sikkert prøvet, ikke? Så er der en række valg, og så har det nogle konsekvenser. Det er det, der ligger i begrebet konfigurering. Og hvis du så har lavet et brugerinterface, der passer til kinesiske marked, og det gør vi så sammen med Lego, fordi Lego har nogle spændende objekter, med fotorealistiske objekter, ned til sådan nogle basisgeometrier, som man kan bruge, når man skal lave sit projekteringsmateriale. Så at lave nogle brugerinterface, der er interessant i de forskellige markedsegmenter, det vi arbejder på. Backend-løsning er udviklet i Danmark. Og så lidt omkring det her netværk, som vi jo laver et samarbejde med Danish Chinese Business Forum, som er en forening, der har eksisteret mange år, som er på det politiske plan. Der har været en stor delegation her efter COP15 til Danmark, og det har været Danish Chinese Business Forum, der udviklede det. Så har vi et samarbejde med Dansk Eksportforening, som har en række netværk i Kina inden for forskellige sektorer, hvor vi skal bygge det her netværk op i Kina omkring udvikling af anden generations løsninger. Og så har vi et firma, der hedder Shanghai Utopia Building Development. Det er en professor, som sidder på et af de helt store kinesiske universiteter, men samtidig har han sin egen arkitektvirksomhed, samarbejder med BIC blandt andet omkring Expo, den løsning, der blev lavet der. Det, man gør i Kina, det er, at når du arbejder som studerende, så udvikler du løsninger for virksomhederne. I Danmark der har du universiteterne, og så har du virksomhederne, og der er lidt samspil. Men i Kina, der blander man det hele sammen. Det kommer ikke så meget op i. Så han er sådan et godt eksempel på en virksomhed, som arbejder med platform. Han kalder det Utopia-platformen. Det, jeg snakkede om før, industrialiseret byggeri, bygge god praksis op omkring den tekniske løsning. Så vi har fuldstændig handshaking-interesser omkring at kunne bygge sådan et industrialiseret samarbejde op, baseret på platform. Men i første omgang i loopet eksport til Kina. Og der har jeg nogle billeder, som jeg vil vise lige om lidt omkring nogle af de eksempler på det, de laver. Men det vi vil med FISH, altså det her netværk, det er,
at have to netværk, et dansk netværk og et kinesisk netværk. Det danske netværk skal, om så må sige, udvikle prototyper i forhold til den krav, der bliver lavet i de showcases, vi bygger op. Krav til fremtidige løsninger. Så når vi etablerer for eksempel et række klyngehusprojekt sammen med en developer, så tager vi nogle af de danske løsninger med ind. Vi får nogle rådgiver til at designe det, men ellers vil det være måske 80% kinesiske løsninger. Ud af det drager vi, hvad er det for nogle ting, vi kan gøre bedre i det næste loop? Det er kravene til leveranceteamet i anden generation, og det er det, vi bruger det danske netværk sammen med det kinesiske netværk til at udvikle til de kommende projekter. Så FISH, industrinetværket i Kina og Danmark, består altså et udviklingsnetværk, men også et produktionsnetværk, dem der leverer konkrete løsninger til de konkrete byggerier. Og det er det samspil, der kører. Så der er et produktionsnetværk og et udviklingsnetværk. Det gør man altså i industrien. Når vi ser på projekterne i Danmark, så blander man det sammen. Det er derfor, jeg kalder det der unika byggeri. Der siger man udvikling og produktion, det blander vi sammen. Når jeg siger produktion, så tænker jeg både på fabrik og på byggeplads. Det kalder jeg sådan et begreb produktion, ikke? Men det er det, vi er i gang med at få bygget op i forhold til at få udviklet løsninger inden for nogle af de her felter. Og vi har også, og det er det, jeg godt kunne tænke mig at snakke med jer om, også omkring nogle af de ting, I snakker om i Kina via College Horsens. Men Risø for eksempel, de har det, der hedder Cleantech Copenhagen, som de er med i. Så det at kunne udvikle løsninger også sammen med universiteterne og sammen med industrien, som har fokus på det kinesiske marked. Det er det, vi ønsker, så vi får en første generations løsning, anden generation og tredje generations løsning. Så vi helt sådan proaktivt kan være på forkant. Og via vores partnerskaber, så får vi et godt indgreb i markedet. Det er den symbiose, som jeg mener, er forretningsmodellen for Danmark. Evnen til at kunne gøre det, og lave product management på det, og styre sådan nogle forløb. Og derved vil vi kunne levere lavenergiboliger boliger til samme pris som en eksisterende bygning. Det er en eksisterende bygning, og det er så en lavenergibolig. Den skal ikke være dyrere end en normal bolig. Forudsætningen for at gøre det er at kunne udvikle løsninger sammen med andre, og kunne få bygget en forretningsmodel op på tværs af projekter. Så kan vi konkurrere, så kan vi begynde at penetrere det kinesiske marked. Nu har jeg vist et eksempel på Shanghai Tobi Building Development. Prøv lige se her, så siger man, hvad satan er det her for noget? Men det er et konkret parcelhus, som er faktisk ved at blive opført en række steder i Kina, i Sydkina. Og der har de så vist et eksempel på med skævt tag som et parcelhus, og så hvordan de arbejder med stålkonstruktioner som en måde at bygge, kan man sige, sådan et hus op på. Det, som Shanghai Etopia Building Development arbejder med, det er at kunne tænke elementer ind og deres indbyrdes sammenhæng omkring interface, og så få bygget et produkt op. Og det vil de super gerne gøre i et samarbejde med danske virksomheder. Og så tænke forskellige typer af projekter. Jeg nævner townhouses, række klyngehus, op til 4 etager. Jeg har nogle billeder af nogle eksempler på det. Det kan være high-rises, altså højhuse. Det kan være det, der hedder science park. Det er kontorbygninger. Altså forskellige typer af projekter, som har forskellige målgrupper, og udvikle det op. Her er det bare at vise nogle eksempler på, hvordan han tænker omkring det her konkrete hus, og hvordan han har bygget en platform op, hvor han sådan set har beskrevet, hvordan man gør det her. Både på byggeplads, men også i en fabrikssammenhæng. De har så været med til at lave den danske Expo, som jo var Big, der lavede den. Og den fik bronzeprisen faktisk, fordi hvorfor? Så ser I, hvordan det ser ud i virkeligheden. Det var fra bussen, jeg tog den. Det er, at man går rundt, helt op på tredje etage, så går man ned igen. Så der var sådan en dejlig flow, hvor med andre Expo, det var sådan nogle bokse, hvor man gik ind i bygningen, og så kunne folk ikke finde rundt, fordi der var alt for mange mennesker. Her var der sådan en naturlig flow, det var en af årsagerne. Og den er faktisk også meget elegant, synes jeg, lavet. Det her, det er et eksempel på et townhouse, jeg nævnte. Det er lækker i Shanghai. Det koster ca. 30.000 RMB om måneden. Det svarer til ca. 25.000, kan vi ikke sige det. Den ligger på 0,8. Det betaler en middelklasse. Middelklassen i Kina, det er 300 millioner mennesker. Hvis du tager den høje ende af middelklassen, så har de råd til det her. Prøv at se, hvordan de arbejder med mursten. De arbejder også med betonelement som råhus. De har den samme tradition som Danmark. Så Danmark har rigtig meget at byde ind med her. Så hvis vi kan levere sådan et townhouse som en samlet løsning, så er der rigtig store muligheder. Det er faktisk det, vi har fået lavet en ordre på med firmaet Gamedale i Shanghai om at skulle lave sådan nogle townhouses. Og her har jeg vist nogle eksempler på, her er det sådan et tolæs vindue, de arbejder med, men de vil meget gerne have fat i danske vinduesproducenter. Så det er ikke som i Tyskland, hvor du åbner indad deres trælæs vindue, der åbner du den indad, men her der åbner du den ud af, ligesom i Danmark. Så det er også et fortrin, Danmark har.
Og så har jeg vist lidt omkring, hvordan det ser ud indeni. Men altså, bare et eksempel på sådan nogle række klyngehuse, som jeg mener sagtens Danmark kan levere. Og det var sådan set det, mit budskab. Så systemleverance, samle kompetencerne. Ikke kun i rådgiverteamet, men også produktionsteamet. Det, som Arkitema arbejder meget med, det er at kunne tænke rådgivningen i projektering, hvor du har alle fagene med, både ingeniørdiscipliner og arkitektdiscipliner, i et samlet integreret rådgiverteam. Det er det, der er udviklingen meget i øjeblikket, integreret projektering. Ikke? Men hvis du så også skal få producenterne ind, det er det, vi snakker om med systemleverancer. Så du både har rådgiver og producenter ind i et system, og få det med ind i projekterne tidligt. Det er det, vi snakker om, og så tænke international afsætning, for eksempel Kina. Yes.